Værsgod! Det her, det er Station Next, og nu vil vi vise, hvorhen vi filmer. Det er herinde. Det er herinde, de vil skyde en film, og vi skal lige ind og kigge lidt. Værsgod. Hvordan tror du forløbet vil være her på studiet? Indtil videre går det meget godt. Hvad har været det sværeste ved instruktør? Det sværeste, det var i går, da vi skulle være udenfor. Nå, lidt, kulden. Ja, det var lidt koldere, end vi havde regnet med. Og der var der mange, der frøs. Der var også nogen, der havde lægget syd i dag. For eksempel vores skripter. Og også meget, at det var, der kom en masse idéer, som du samtidig skal have i baghovedet, at du instruerer din skuespiller i forskellige ting. Kan du ikke måske bede nogle af dem om at sådan sidde anderledes, så det kommer til at se mere, som om at der rent faktisk sad nogen? Hvordan har det egentlig været at arbejde sammen med Holger? Lad os finde ud af det. Hvordan er det at arbejde sammen med Holger? Jamen altså, vi arbejder rigtig godt sammen. Vi har normalt et rigtig godt forhold til hinanden, så derfor går det sådan mere stille og roligt, end hvis det nu havde været en anden, som jeg ikke snakkede så meget med i forvejen. Men altså, jeg synes, det gik rigtig godt. Har det været hårdt at arbejde sammen med Holger? Altså, jeg vil sige, at vi har et rigtig godt samarbejde, så det har egentlig ikke været noget problem. Altså, selvfølgelig er han jo instruktør, så det er ham, jeg skal ligesom, hvad kan man sige, det er ham, der sådan skal fortælle mig, hvordan og hvordan scenerne så kører. Så det er ham, jeg skal komme til hele tiden, og derfor skal jeg også sørge for, at jeg har tingene i orden. Så selvfølgelig kan han godt blive irriteret, hvis det ikke er i orden, men det har jeg ikke været ude for. Klar til optagelse? Prøve. Instruktør. Vi prøver at tage et billede. Vi prøver lige at tage et billede. Hvordan har det egentlig været at arbejde på Station Next? Lad os finde ud af det. Hvordan er det at være instruktør? Det er meget udfordrende, og det er sjovt. Og det er spændende at skulle holde styr på alle og have et overblik over alle. Og egentlig bare styr på det og instruere folk i, hvad der er, de skal. Skuespillerne og fotografen og stort set alle. Så det er udfordrende, men også samtidig meget spændende. Hvad er det bedste ved indspillingsstedet? Altså, jeg tror helt klart, det har været det, at du hele tiden ved, hvad der sker på sættet. Du er der hele tiden til at se, hvad der sker, og sådan komme med dine idéer til, hvad der kan være anderledes. Og ligesom bare mærke den der atmosfære, hvor vi arbejder sammen om noget, det synes jeg har været rigtig. Hvordan er det at være skuespiller? Jamen, det er sjovt og udfordrende. Jeg har jo en rolle, som skal være lidt aggressiv og vælte nogle borde, så det kan godt være lidt svært nogle gange. Men det er rigtig sjovt. Hvad har været det sjoveste ved at være fotograf? Det har nok været at skulle sætte mit syns på de forskellige steder, så jeg rent faktisk har et indblik i, hvordan filmen kommer til at være, når den bliver færdig. Hvad var det fedeste indtil videre med instruktøren? Det var, at vi skulle lave vores eget scene i går. Normalt har vi hjælp fra de proffe. Vi skulle lave vores egen scene i går til eksamen, hvor Diana, hun sidder til eksamen, og hun mindes tilbage. Og der skulle vi lave dem selv, så det var noget med, at vi selv skulle sætte det hele op, og jeg skulle selv skulle stå og instruere dem alle sammen. Sådan noget. Så det var bare udfordrende, og samtidig mega fedt. Det var et lille kig i hul i hovedet. Tak fordi I så med.